Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg sidder her i en hyggelig poncho, en dejlig lille kort sag, og den har en fin, pjanket frynsekant, som er hæklet. Og jeg vil lige guide jer igennem, hvordan man får lavet de her sjove frynser i hækling. Lav den lille mini-prøve her af ponchoen, jeg sidder med, og den er strikket oppefra og ned, og man slutter af med at skal lukke maskerne af. Så sidder man her med den sidste maske, efter man har lukket af med sin strikkepinde, og den fortsætter jeg simpelthen med min hæklenål. Så det sidste jeg gør efter sådan en omgang, hvor jeg har lukket af, det er at strikke en kædemaske, så jeg får tingene bragt sammen. Kædemaske er jo, hvor jeg bare stikker ind i masken, trækker tråden med igennem begge løkker. Så har jeg fået lukket af fra min aflukkede strikkede kant. Nu skal jeg så i gang med at lave første række i mit hæklemønster på frynserne, og jeg skal lige starte med tre luftmasker. De tre luftmasker, 2, 3, det indikerer den første stangmaske. Så fortsætter jeg nu med at skal lave 2 luftmasker. Og så skal jeg lave en stangmaske, hvor jeg skal tælle 2 masker hen. Og en stangmaske, jeg slår om nålen, og så tæller jeg 2 masker hen, og så stikker jeg ind her i den tredje maske, tager garnet igennem, og igennem de næste 2, og sådan der, så har jeg en stangmaske. Og det er altså det gitter her. Det første gitter, som skal være rundt, som frynserne skal hænge på, vi nu skal lave. Så nu fortsætter jeg her med 2 luftmasker, og så en stangmaske, hvor jeg springer 2 masker over. Man kan se de V'er, der ligger her. 1, 2 springer jeg over og sætter nålen ind i den tredje. Trækker igennem de første 2. Og igennem de næste 2, en helt klassisk stangmaske. Og så får jeg de her ruder rundt. Så sådan kører jeg hele vejen rundt på ponchoen. 2 luftmasker. En stangmaske. Slå om. Tælle. 1, 2. Og ind i den tredje. Træk igennem de første 2. Og de næste 2. Hele vejen rundt. Så er jeg kommet rundt her med mit gitter. Og nu er jeg her, hvor jeg startede, hvor jeg har de 3 luftmasker, vi startede med. Og jeg har lavet 2 luftmasker, og så laver jeg en kædemaske ind i den tredje luftmaske, for det er jo den, der skal indikere første stangmaske. Så en kædemaske. Sådan her. Så nu er gitteret lukket rundt hele vejen. Og vi er så klar til anden omgang. Her starter jeg nu med at lave 9 luftmasker. Ups. 8 og 9 luftmasker. Så skal jeg have en fast maske i 5. maske fra nålen. Så jeg tæller her 1, 2, 3, 4, 5. Stikker nålen ind, og det er en fast maske, så det er uden omslag. Igennem en gang, og igennem igen. Sådan. Det er den første lille tut her på luftmaskebuen. Så skal jeg have 4 luftmasker. Og så skal jeg have en fast maske igen i den samme maske som før, så ind i det samme. Og det giver de her små buer. Sådan. Og så skal jeg have 5 luftmasker, som bliver resten af frynsen.
Så her er de fem luftmasker, og den fastgør vi med en fastmask ned i stangmasken, som vi har her i vores gitter. Sådan, ind igennem. Og så har vi vores lille frynse, der hænger med de her to dutter ude i enden, der giver lidt tyngde. Så er vi klar igen med 9 luftmasker. Og så skal jeg have en fast maske i femte maske for nålen. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. Og igennem begge to. Og så skal jeg have 4 luftmasker. Og så skal vi have en fast maske ned i det samme sted, som vi gjorde før. Og så skal vi have 5 luftmasker. Og så fastgør vi nu i den næste stangmaske. Og sådan kører det hele vejen rundt i det gitter, vi har lavet først. Så vi får de her fine, pjankede frynser, der får noget tyngde. Og sådan fortsætter man simpelthen hele vejen rundt, så vi får denne her fine kant. Det giver tyngde til denne her lille, korte poncho. Og jeg synes, det er en herlig ting at kombinere både hækling og strik. Så rigtig god fornøjelse.